Ja, mit engagement i Baptistkirken har jo egentlig været livslangt. Jeg er vokset op i Østhimmerlands menighed og kommet der som barn og ung. Og i studietiden, der var jeg så med i Aarhus, og da vi var færdige der, og jeg fik job i Dronninglund, så flyttede vi nordpå og blev medlem af Kammelkirkens menighed, som vi stadigvæk er. I Baptistkirkens sammenhæng, der har jeg været med i missionskomité og præsidium osv., som det hed dengang for 25 år siden, godt og vel, og jeg har været formand for det, der dengang hed Ungdomsforbundet, i dag hedder BBU. Så min historiske baggrund, den er der. Og i nyere tid, der var jeg så med i ledelsen sidste år som næstformand og blev så valgt som formand her i sommer i Baptistkirken. Baptistkirken ser jeg som et fællesskab med enhed i forskelligheden. Jeg tror, at vi som baptister ved nogenlunde, hvad det er, vi satser på. Vi har et mål, vi er noget, vi vil, men vi gør det på mange forskellige måder. Og min tanke og mit syn på det er, at det er en rigdom, at vi kan inspirere hinanden. Det er en rigdom, at vi er forskellige, men netop har det fælles mål at forkynde Kristus og præsentere frelsen for mennesker i den verden, han har sat os ind i. Og når vi så er så forskellige, ja, så giver det selvfølgelig også menighederne nogle forskellige udfordringer. Og Baptistkirken i Danmark kan ikke og skal ikke, efter min opfattelse, løse den enkelte menighedsproblem. Det er sådan, at Baptistkirken er et serviceorgan i forhold til menighederne. Vi skal hjælpe til med det, som den enkelte menighed beder os om, og vi skal hjælpe til med det, som den enkelte menighed ikke kan klare på egen hånd. Her tænker jeg på, at vores internationale missionsindsats igennem alle årene har været et fælles anliggende for vores menigheder, som har været løst igennem vores fælles kirke. Jeg tænker på, at når vi taler om vores kontakt til for eksempel de offentlige myndigheder, til staten, ja, så er det væsentligt, at det sker også i et fællesskab og kan varetage interesserne for de enkelte menigheder. Et eksempel på det, det er jo, at når skat ændrer reglerne og kræver en bestemt menighedsstørrelse for, at man kan opretholde de rettigheder, som vi har som frikirke i Danmark, ja, så kan samfundet hjælpe ved at lave et projekt, hvor de enkelte menigheder kan være med og så bibeholde den skattefradragsregel, som vi har og som vi har gør brug af som kirke. Som kirke så er vi også selvfølgelig udfordret på nogle områder. Vi er udfordret økonomisk. Vi er ikke flere, end vi er, de her godt 5.600 baptister. Og vi har en regel om, at vi bidrager de enkelte menigheder med 7,5% af det, der samles ind, og de etniske menigheder lidt mindre. Men hvis ikke alle gør det, ja, så kan vi ikke få enderne til at nå sammen. Og vi er nok kommet dertil i Baptistkirken, at vi enten må beslutte, om vi vil øge vores bidrag i forhold til i dag, eller vi vil ændre på de aktiviteter, som vi har. Vi har været igennem en proces, hvor vi har skåret der, hvor der kan skæres. Så nu er vi inde ved benet i forhold til det, vi gerne vil, og det, vi i fællesskab har besluttet, vi skal. Så der er en økonomisk udfordring for os, som vi skal løse og kun kan løse i fællesskab, hvis vores menigheder vil være med. Vi har selvfølgelig også en udfordring i form af, at vi står en række menigheder, der ikke har nogen præst eller ansat medarbejder. Men heldigvis så er der en række unge, der er i gang med at uddanne sig og få knyttet forbindelsen imellem menigheder og de unge studerende, som er i gang med en uddannelse, forhåbentlig med ønsker om tjeneste i Baptistkirken i Danmark, er også en opgave, som Baptistkirken kan medvirke til. Ligesom vi jo har vedtaget, at vi vil være med til at give en vis støtte til dem, der ikke kan få støtte i det offentlige system. Jeg tror, det er meget, meget vigtigt, at både menigheder og nye præster er med i en forventningsafstemning. Vi kan ikke som menighed forvente, at præsten er den samme, som han var for 25 eller 50 år siden. Og de unge kan måske heller ikke forvente, at menigheden kan leve op til alle deres forventninger og krav. Men det er vigtigt, at man får snakket sammen, får sig sat ned og får aftalt og løst i fællesskab, hvor det er, vi har vores styrker og vores svagheder. Som Baptistkirke, så er vi jo en lægmandsvirksomhed, har vi været, og det er vores historiske baggrund. Og derfor vil der altid være brug for, at der er lægefolk, der tager tjenester op. Det kan være både i prædikentjeneste, i undervisningstjenesten, i det praktiske arbejde i menighederne, på alle fronter. Og der er det godt at blive mindet om,
som vi blev det for nylig på temadagen i Odense, at nådegaverne er forskellige, men de er alle sammen nyttige og nødvendige. Og derfor så tror jeg også, at vi bør satse og tænke mere fremad, måske på og på en kursusvirksomhed, en uddannelsesvirksomhed, som vi tilbyder de lægefolk, som på forskellige vis kommer ind i tjeneste i menighederne, i ledelserne eller i prædikentjenesten. Og der tror jeg, at vi har en opgave at løse. For vi må jo erkende, når vi ser på vores godt og vel 50 menigheder, at der er mange menigheder, der har en størrelse og en økonomisk ressource, der gør, at en fuldtidsmedarbejder kan man ikke ansætte, og en deltidsmedarbejder kan måske lade sig gøre, men vi skal også kan finde vedkommende, og der kan få noget at beskæftige sig med i den anden del af vedkommendes tid, for at kan forsørge sig og sine. En rigdom i vores menigheder, det er jo også, at vi har forskellige aldersgrupper. Nogle menigheder er velsignet med at have mange unge, der er energiske, kæmper for at få lov til at udbrede evangeliet, og er med på også at lave nogle ting om, som måske de lidt mere ældre og mere satte baptister måske ikke synes om. Her er det vigtigt, at vi er åbne. Det er vigtigt, at vi giver rum og frihed til dem, der vil prøve nyt, og det er vigtigt, at vi viser respekt for dem, der bærer og har båret årene igennem. På tværs af aldersgrupperne, unge og ældre, mænd og kvinder, hvordan vi nu vil dele os op, kan vi nå et langt stykke vej, og vi kan tjene i fællesskab. Og det er det, der er og bliver vores opgave. I vores internationale mission, der har vi opgaver at løse. Vi har i Rwanda, i Burundi, i Myanmar, og nogle enkelte menigheder har også taget opgaver op, som man løser forskellige steder i verden. For mig er det meget centralt, at vi aldrig falder i den grøft, at vi skiller det at være kirke fra det at være næste for dem i verden, der har fået det sværere end os, og som lever andre steder. For mig er næsten ikke den, vi nødvendigvis kan se. Det er det også. Men min næste er også den, som jeg aldrig lærer at kende, men som jeg kender, fordi vor Herre har skabt ham, ligesom han har skabt mig. I vores virksomhed, så skal vi som sagt lægge vægt på at styrke hinanden, og vi skal lægge vægt på respekten for hinanden. Når jeg indledte med at sige, at Baptistkirken, at vi er enige i forskelligheden, så betyder det ikke, at alt er lige godt. Det betyder ikke, at det er ligegyldigt, hvad vi tænker, ligegyldigt, hvad vi mener. Der har vi målet med, som vi har fået det givet, at forkynde Kristus i den verden, vi er sat ind i. Men ligesom vi er meget forskellige på måderne, vi gør det på, så er vi meget forskellige i den måde, vi tolker og læser evangeliet på. Og det er også en rigdom for mig, og dermed også en udfordring, men det er en rigdom primært. Og det er det, fordi den skal have den samme respekt for den, der læser og tolker ordet anderledes, end jeg gør. For jeg er overbevist om, at han eller hun gør det med den overbevisning, at det er den måde, hvor Herre kalder vedkommende på, ligesom jeg tror, at den måde, jeg læser og tolker ordet på, det er den måde, hvor Herre kalder mig på. Så må vi vejlede hinanden, så må vi gå i drøftelse, og Baptistkirken kan være med til at inspirere, Baptistkirken kan være med til at sætte retninger, som den enkelte menighed kan tage til sig. Men menighedens arbejde er det primære. Det er menighederne, der er grundstenen i vores bygning. Det er menighederne, der er i tjeneste, og så kan et fællesskab som Baptistkirken hjælpe med. Det, der er vigtigt, det er, at vi som Baptistkirke ser hinanden i den tjeneste, vi er sat ind i. At vi prøver at lytte til, lade os inspirere af hinanden, og at vi først og fremmest siger, vi er glæden over det kald, vi har fået, glæden over den tjeneste, hvor Herre har betroet os, og glæden i, at vi kan være med i den. Den overskygger alt andet, og det er der, vi er sat som baptister, ind i den verden, Gud elsker, til tjeneste og i fællesskab med hinanden for at udøve tjenesten.